Halløj i skønne outdoor mennesker. Det er den 16. maj, og mange af jer har sikkert allerede set billeder, der er blevet postet med fine bukke, der er blevet skudt her på premieredagen. Jeg er altså i den ulykkelige situation, jeg simpelthen ikke kan komme op om morgenen. Jeg er super B-menneske, og jeg har fået mig et projekt, hvor jeg er i gang med at lave en app til prepping. Og det vil sige, at jeg sidder altså op til klokken 2 om natten og koder og trykker på knapper og sådan noget. Og så kan jeg ikke komme op om morgenen klokken 4 for at møde bukken derude. Til gengæld så kan jeg stå her i min have og kigge ud, at den går lige over hos naboen. Så det er jo også skønt. Er du interesseret i prepping? Måske bare lære en lille bitte smule mere. Også er du super hardcore prepper, men det jeg egentlig drømmer om, det er at få nogen af jer med, som måske synes, at prepping er sådan lidt mærkeligt, lidt uhyggeligt, og også en lille smule spændende. For jeg er ved at lave en app specifikt til jer, som overhovedet ikke er kommet i gang endnu, eller måske kun lige har taget første skridt, og godt kunne tænke sig at lære en lille smule mere. Det er altså til herre og fru Danmark, og alle jer derinde imellem, og ud over det. Og jeg har en demo klar, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at få testet lidt. Så kunne du tænke dig at være en af dem, der tester den her i første omgang, så skriv lige en besked til mig, så kan jeg finde ud af at lige sende dig et lille link. Og ellers, så må du bare have en rigtig skøn weekend, og vi håber, at vejret det måske bliver en lille smule bedre i morgen. Kan I have det godt? Vi ses!